Hvad sker der i morgen? Der bliver det min fødselsdag, og der glæder jeg mig rigtig meget. I morgen er det Linneas fødselsdag! Det meste, jeg glæder mig til, er, at børnene kommer, og at se jeres nye skattejagt, og at jeg får gaver. Skal du have gaver i morgen? Ja, det er sådan nogle blade, som man kan putte oven på det her, der grønne. Men vi skal ikke bruge det hele. Kan du slukke lyset selv? Skal jeg gøre det? Dejlig chokolade og kager til. Dejlig chokolade og kager til. Det skal man. Det er for mig. Og det er den store. Er der også en flyvedag? Sejt. Et hårdt løbehjul er faktisk ret hurtigt, selvom man synes, det er hårdt. Hej, tak for gaven. Hej. Er det godt? Ja. Ja, godt. Skal du lægge sådan her i varje lugter? Ja. I varje... Hvor er den fin. Må man ikke lige stå der, hvor du... Det er rigtig godt at gøre sådan en her på en fødselsdag. Og en lille... Ja, okay. Og mor flytter dig lige lidt. Er du begyndt at spise kagen? Nej. Jeg skal lige huske ja. at tage rundt her. Kom indenfor. Hej. Du skal give mig sej. Hvor var det tæt på dig? Underlige ting. Det er verdens mindste. Jeg føler mig så sidst. Får en lille juice. Du har så lille kat. Du så lidt skidt. En myre. Jeg er så lille som den der buks. Skal du have noget at spise? Ja. Skala 1. Gå op på loftrummet og tæl, hvor mange loftrumsdøre der er. Var der 9 der? Prøv at kigge rundt. Flora. Ligger den så... Hvad for nogle instrumenter? Hvis du må vælge 2, hvad for nogle skal det være? Vi skal vælge 3. Nå, hvad for nogle 3? 3. Man vælger nogle trommer, klaver og guitar. La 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 Hey! Linnea, længe leve! Hurra! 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 Og så skal der pustes. Sådan. Flot! Det er det, der er kommet ind her. Nyt negler. Se, vilka fina färger va? Och den där lilla med jättefin.
Og det glimmer. Ja, hvis man holder det ind over lyset, så vil man se, at det glimmer. Jeg har også lige fået 3 gaver over i skolen på fredag. Jeg spil. Hej. Hvor der er fængselskort, så skal man have dem i 2 år.